lever i et samfund, hvor de sorte kabinetter står stærkere end nogensinde tidligere i historien. Det er et samfund, som drives af en drøm om tryghed, om fred og ro og beskyttelse mod fare. Et samfund, hvor politikerne taler om ekstraordinære forholdsregler i ekstraordinære situationer. Hvor antiterrorpakker og bandepakker giver politi og efterretningstjenester vidtstrakte beføjelser til at overvåge kommunikationen mellem borgerne i samfundet. Vendepunktet var terrorangrebet mod USA den 11. september 2001. Chokket fik verden til at gå i stå. Siden begyndte krigen mod terror. Med hjælp af antiterrorlov og en omdefineret sikkerhedspolitik forsøgte den frie verdens ledere at forsvare sig imod den nye trussel fra militante islamister. I Danmark blev resultatet en invasion af Irak og to såkaldte antiterrorpakker. Formålet med de nye love var at lette politiets overvågning af terrormistænkte borgere. Det blev blandt andet lettere at aflytte telefoner. Før 11. september krævede der en særlig retskendelse for hvert eneste telefonnummer, som politiet ønskede at aflytte. Sådan fungerer det ikke i dag. Domstolen kan i dag udfærdige udvidede kendelser, som omfatter samtlige en terrormistænkt telekommunikationsmidler, uanset om vedkommende skifter mobiltelefon, taletidskort eller fastnetabonnement. Et andet våben i krigen mod terror er Justitsministeriets logningsbekendtgørelse fra september 2007. Bekendtgørelsen forpligter de danske teleselskaber til at registrere og gemme oplysninger om deres kunders brug af telefon og internet. På politiets anmodning skal teleoperatørerne kunne udlevere oplysninger om samtlige telefonnumre, den pågældende kunde har været i forbindelse med i løbet af det seneste år. Politiet kan endda begære information om, hvilke hjemmesider kunden har besøgt, samt hvilke e-mailadresser vedkommende har kommunikeret med. I marts 2009 behandler Folketinget to lovforslag om yderligere udvidelse af politiets aflytningsmuligheder. Den konservative retsordfører fremhæver, at ingen lovlydige borgere har grund til at bekymre sig. Jeg kan slet ikke forstå den der store bekymring for, at uskyldige bliver aflyttet. Hvad er det for en uskyldig, der vil have noget imod det? Stol på, at myndighederne holder sig inden for lovens rammer i deres kamp for at beskytte det fri demokrati. I 2009 udkommer efter mere end 10 års arbejde PET-kommissionens 16 bind lange beretning om årene 1945-1989. Vi var med på pressekonferencen, hvor beretningen blev fremlagt af justitsminister Brian Mikkelsen og Jakob Scharf, chef for PET. Når det gælder beretningens indhold, så har jeg også med tilfredshed noteret mig, at PET har overholdt regler og retningslinjer i den undersøgte periode fra 45 til 89. Jeg har i den forbindelse hæftet mig ved, at selvom kommissionen i beretningen omtaler eksempler på, at PET har overtrådt eller omgået gældende regler og retningslinjer, så vurderer kommissionen overordnet set, og her citerer jeg fra beretningen, at der var tale om forholdsvis få forhold, og at de som oftest var mindre graverende karakter, og derfor i den historiske sammenhæng må tillægges mindre betydning.
Hvad har udviklingen de seneste 10 år i kommunikation af, altså hele den digitale revolution ja, det, betydet for jeres arbejds? Det giver os nogle ikke bare PT, men efterretnings- og sikkerhedstjenester over hele verden, og det gælder også politiet, jo, nogle meget store udfordringer i den måde, vi efterforsker på, den teknologiske udvikling gør, at det er stadig vanskeligere for os at bevare aflytninger som den væsentligste kilde til vores informationer. Og det betyder, at vi i høj grad må udvikle også vores efterforskningsredskaber på andre områder. Og så må vi selvfølgelig forsøge at følge med den teknologiske udvikling også, når det gælder aflytninger. Men det er ikke kun staten, som står for overvågningen i dag. De tekniske fremskridt har gjort, at Little Brother har næsten lige så store kontrolmuligheder som Big Brother. Og han kan være din nabo, din kæreste, din kollega eller din chef. Det kommercielle udbud af aflytningsmikrofoner, skjulte kameraer og andet aflytningsudstyr er enormt. Bekymrede forældre kan købe særlige mobiltelefoner, som gør det muligt at kontrollere deres børns telefonforbindelser og spore deres fysiske bevægelser via GPS. Eller hvorfor ikke anskaffe sig en keycatcher? Aflæser alle tastetryk på din PC, umuligt at opdage, ideelt til overvågning af enhver PC. Den ekshibitionistiske livsstil, som præger vores tid, er med til at opretholde det nye overvågningssamfund. På Facebook kan du vise dit liv i billeder til alle dine venner og bekendte. Men vidste du, at Facebook har ejendomsretten til alle de billeder og personoplysninger, du uploader? Lagde du mærke til det, der stod med småt, da du oprettede din Facebook-side? Hvis du oprettede din konto i foråret 2009, gav du virksomheden en uopsigelig, evig, ikke eksklusiv, overførbar, fuldt betalt, global licens til at bruge, kopiere, publicere, streame, gemme, opføre eller fremvise offentligt, transmittere, scanne, omformatere, modificere, redigere, oversætte, uddrage og distribuere alt brugerindhold, du lægger op. Du er omgivet af øjne, som aldrig hviler. Af kameraer og mikrofoner, som aldrig slukker. Måske var privatlivet kun en historisk parentes. En kronologisk afgrænset periode, som blev indledt med de borgerlige revolutioner i slutningen af 1700-tallet, og som sluttede den 11. september 2001. Men er du tryggere i dag end for 10 år siden? Er du friere end dem, som levede her i landet for 100 år siden? Er de sorte kabinetter blevet en så naturlig del af samfundet, at du knap nok tænker over, hvem der holder øje med, hvilke hjemmesider du besøger, hvilke telefonnummer du ringer til, og hvilke indkøb du foretager med dit visakort? Som uskyldig har du alligevel ikke noget at skjule.